God formiddag. Har I sovet godt? Ja, okay. Jeg vågnede af vinden i nat. Gjorde I det? Nej, jeg blev vækket af vinden. Gardinerne i mit vindue blæste ind sådan. Så jeg vågnede af vinden, og så tænkte jeg på, hvad Jesus sagde til Nikodemus. Du hører vinden, ikke sandt? Vinden suser, du ser effekten af vinden. Du ved ikke, hvor den kommer fra, hvor den går hen, men du ser effekten af den. Og jeg tænkte, det er en lignelse, vi får her af ånden, der driver os, i det, at vi hørte det i nat. Jeg er glad for, at I er vågne, og jeg håber, I er klar til, at vi skal studere Guds ord sammen her. Lad os begynde med en bøn, i det vi går til talen Født på ny. Kære far i himlen, vi kommer frem for dig her med taknemmelighed i vores hjerter, at vi kan kalde dig vor far, og at vi er dine børn. Hvilken fantastisk, at vi kan komme frem for nådens trone med frimodighed, på grund af, at Jesus sidder der og går i forbøn for os. Kære far, jeg beder om, at vi må forstå dit evangelium bedre i dag. Vi må forstå Jesus Kristus bedre, hvad han har gjort for os, og hvad du gør for os lige nu. Og jeg beder om, at vi må få en større kærlighed til dig, i det vi åbner dit ord. Må du røre vores hjerter. Må det drive os frem. Må vi modtage kraft fra himlen i dag, i det at vi åbner dit ord. Vi takker dig i Jesu navn. Amen. Helt fra begyndelsen af har der været kamp i universet om Guds karakter. Vi dykker direkte ind i den i Åbenbaringens bog, kapitel 12 og vers 7, hvor der står, at der blev krig i himlen. Mikael og hans engle går i krig med dragen, og dragen og hans engle tager kampen op. Og jeg har nogle gange tænkt på, hvorfor er det, at der står, at det er Mikael, der går i krig med dragen? Vi ser senere hen, at dragen er den gamle slange, som også bliver kaldt djævlen og satan. Hvorfor står der ikke blot, at det er en kamp mellem Jesus og satan? Hvad betyder disse symboler? Jo, symbolerne står for noget. Vi ser, at dragen, den gamle slange, var ham, som bedragede Adam og Eva til at få en falsk opfattelse af Gud. Til ikke længere at stole på Guds kærlighed og hvem Gud egentlig er. Og vi ser, at han kæmper mod Mikael, som betyder, hvad er det navnet Mikael betyder? Hvem er som Gud, ikke sandt? Vi ser, at der er kamp om Guds karakter. Dragen, som skabte mistillid for Adam og Eva om Guds karakter, kæmper mod Mikael, som betyder, hvem er som Gud. Der er kamp i universet om, hvem er Gud. Guds karakter er på spil. Og vi ser, at vi som mennesker bliver involveret i denne kamp. Så tag jeres bibler. Jeg håber, I har biblerne med. Vi skal bruge dem i dag til første Mosebog. Den er let at finde. Den første bog. Første Mosebog, kapitel 3. Jeg har fået at vide, at jeg skal prøve at sige tal på norsk, så jeg må gøre mit bedste, men 3, den går på begge sprog, hva'? Ja, okay, så den var let. Første Mosebog, kapitel 3. Vi skal læse fra vers 1 sammen, eller 1. Er det på vel sådan? Okay. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud Herren havde skabt. Og den spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise af træerne fra haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven, men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen sagde til kvinden, vist skal I ikke dø. Men Gud ved, at den dag I spiser af den, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Hvad tænker I om det billede, som slangen tegner af Gud her? Har Gud virkelig sagt? Hvordan forestiller I jer den attitude, han siger det med? Jeg kan huske, da jeg var en lille dreng, så var der nogle ting, som mine forældre havde sagt til mig, at jeg ikke måtte gøre. Men problemet var, at der var nogle af mine venner, som gerne måtte. Har du været i sådan en situation? Og du skal stå derover for dine venner og sige, mine forældre, jeg må ikke det her.
Og jeg husker så tydeligt, mine venner kigge sådan på mig. Har dine forældre virkelig sagt, du ikke må det? Er de så strenge ved dig? Ønsker de ikke det bedste for dig? Vil de begrænse din glæde? Holder de sådan et åg over dig, at du ikke må disse ting? Ønsker de ikke, at du skal leve i frihed? Jeg forestiller mig, det er sådan, at slangen kommer til Adam og Eva her. Har Gud virkelig sagt det? At du ikke må spise af nogle af træerne i haven. Hvor mange træer måtte de spise af? Alle på nær én, ikke sandt? Så Gud er ikke den her begrænsende Gud, men Satan tegner et billede af, at Gud er den her restriktive Gud. Han ønsker ikke deres bedste. Der er noget bedre uden for Guds vilje. Hvis du ønsker at være virkelig fri, hvis du ønsker at være virkelig lykkelig, hvis du ønsker at opleve sand glæde, må du finde den uden for Gud og hans rige. Samtidig siger slangen direkte, Gud lyver, ikke sandt? Gud har sagt, at du skal dø, men det stemmer ikke. Det stemmer ikke. Du kan ikke regne med Gud. Hvad Gud har fortalt dig om din eksistens, din identitet, hvordan verden hænger sammen, det kan du ikke stole på. Du er ikke den, du tror, du er. Du er ikke placeret her, sådan som Gud har fortalt dig. Sådan hænger verden ikke sammen. Sådan er din identitet ikke. Og Satan taler også ind og siger, men der er noget herover, som er bedre. Hvis du blot tager ud og tager denne frugt, så er der noget større for dig. Gud holder noget godt tilbage for dig, som han ikke ønsker, du skal have. Igen, du må finde din glæde, din fulde tilfredsstillelse uden for Gud. Du må finde den selv. Du må beskytte dig selv, for Gud er ikke på din side. Du er alene i kampen her. Du kan ikke stole på, at Gud vil dit bedste. Du må stå på dine egne ben. Adam og Eva, de købte ind på den her løgn. Er det ikke rigtigt? De købte den her løgn, og deres identitet blev ændret. De så pludselig, og de begyndte at gemme sig for Gud. De troede løgnen på, og det ødelagde billedet om, hvem de troede Gud var. Det ødelagde billedet af, hvem de troede de selv var, og deres relation til hinanden. Alle disse ting ødelagde Satan, og de købte ind på løgnen. Der hvor Adam og Eva var skabt til at have uselvisk kærlighed. Altid tænke på andre først. Pludselig peger pilen indad. Pludselig handler det om, jeg må beskytte mig selv, for jeg kan ikke regne med, at den anden vil mig det bedste. Jeg må beskytte mig selv, og det er derfor, de flygter fra Gud. Er det ikke rigtigt? Når det er Gud, han kommer til dem i haven, så flygter de gemmer sig for ham. Hvorfor? Fordi de forventer løgnen udspille sig. Gud er ikke længere på min side. Jeg må beskytte mig for Gud. Gud er ikke den, der vil min bedste lykke. Men hvad var det egentlig Gud han ville? Gud han kom jo netop for at præsentere frelsesplanen. Han kom netop for at vise sin ypperste kærlighed for dem. Åbenbare, at der er en vej ud af den situation, de nu havde valgt. Men de gemmer sig for ham. Tænk lige over det her, venner. De gemte sig ikke for, hvem Gud var, men for hvad de troede om ham. Gud havde ikke ændret sig. Forandringen var sket i dem. Forestil dig, at du kunne have taget frelsesplanen, at du kunne have downloadet frelsesplanen, og de kunne have set Jesu død på korset for dem. Og du kunne have placeret det i deres hoveder. Tror du så stadig, de var flygtet fra Gud? Jeg tror, de havde løbet til ham, hvis de virkelig havde forstået det sande billede af, hvem Gud er. Jeg havde den samme erfaring i mit liv. Har du prøvet at flygte fra Gud? Fordi at du måske har et billede af ham, at jeg må tage vare på mig selv. Gud er ikke på min side. Jeg må finde min lykke, min glæde uden for Gud og hans rige. Måske tænker du ikke sådan i dit sind, men måske lever vi nogle gange sådan. At Gud siger sådan her, men
der er der noget godt herover, som jeg lige må have. Der er måske noget herover, som lige i aften synes jeg måske, det her er bedre for mig. Jeg har erfaret det meget i mit eget liv. Som jeg sagde i går, så brugte jeg mange år af mit liv på at flygte fra Gud. Jeg flygtede fra det billede, jeg havde af ham. For jeg så, at den måde, jeg tænkte om Gud på, var, at Gud han satte strenge rammer for mit liv. At jeg måtte finde og søge min egen glæde uden for Gud. For Gud var en, der ville tage glæden fra mig. For jeg skulle bare leve efter de her rammer, som Gud havde sat op. Jeg flygtede fra ham, fordi jeg tænkte, jeg måtte søge min egen glæde uden for Gud. Jeg måtte søge min egen lykke uden for Gud. Men det var da jeg først erfarede, at mens at jeg egentlig prøvede at flygte fra Gud, opgav Gud mig ikke. Jesus jeg kan godt lide, hvad Christoffer sagde i går, med at Gud han jagter os. Ja, det er det ord, som Bibelen bruger flere gange, at Gud pursues os. Han jagter os, han går efter os. Så selv der, hvor jeg flygtede fra ham, havde jeg samme erfaring som Adam og Eva. De flygtede fra Gud, men hvad gjorde Gud? Han kom dem i møde. Han gik ud for at søge efter de mennesker, som havde valgt ham fra. Sådan er Gud. Og jeg havde samme erfaring i mit liv, at det var da Jesus brød ind i mit liv, da Jesus kom ind i mit liv på trods af, der erfarede jeg pludseligt, Gud er på min side. Han ønsker mig på trods af. Gud vil mig mit bedste, og det forvandlede alt. Måske du har haft en lignende erfaring. Gud havde ikke ændret sig. Denne ændring var noget, der skete i dem. De var blevet af natur vredens børn. Er det ikke det, der står i Bibelen? I Romerne 8:7, der står der også, for det kødet vil er fjendskab med Gud. Det underordner sig ikke Guds lov, læg mærke til det, og det kan det heller ikke. Vi skal bruge det senere, så sæt det på en hylde i jeres hukommelse. Pludselig, før der var Adam og Eva i harmoni med Gud. De var i harmoni med Guds lov, de var i harmoni med Guds rige. De levede i en perfekt relation med deres skaber. Men synden separerede dem fra deres Gud, og nu var de kommet i fjendskab med Gud, og kunne ikke underordne sig Guds rige og Guds lovs principper. Der er sket et fjendskab. Forholdet er blevet brudt. Synden har skilt dem ad, og de er nu i fjendskab med Gud. Så spørgsmålet er, hvordan kunne Gud redde den situation? Hvad kunne Gud gøre for at redde denne situation? Vi skal til Johannes evangeliet, kapitel 1, for at studere det her lidt nærmere. Johannes evangeliet, kapitel 1. Den var også nem. Kapitel 1. Johannes evangeliet, kapitel 1. Tusind tak. Johannes evangeliet, kapitel 1. Vi læser her i vers 14. Johannes kapitel 1, vers 14, der står, og ordet, hvem er det? Det er Jesus Kristus, der er tale om her, blev kød og tog bolig iblandt os. Hvorfor? Og vi så hans herlighed. En herlighed, som den enbårne har den for faderen, fuld af nåde og sandhed. Hvad er et andet ord for herlighed? Karakter bliver der sagt. Ikke sandt? Så med andre ord, i Jesus Kristus, der kommer her til jorden, ser vi Guds karakter. Jesus er en åbenbaring, som Hebræerbrevet skriver, hans udtrykte billede. Vi ser Guds karakter i Jesus Kristus. Vi ser altså sandheden om, hvem Gud virkelig er. Vi ser hans kærlighed i Jesus Kristus. Det er forresten også det, som Ellen White siger til os her. Det her fantastiske citat. Prøv at se, hvordan hun taler ind i lige netop denne kontekst. Jorden var blevet formørket gennem misforståelse om Gud. Satans, hvilken magt? Bedrageriske magt måtte brydes. At kende Gud er at elske ham. Hans karakter måtte åbenbares i kontrast til Satans karakter. Dette arbejde kunne, hvor mange gøre? Kun én i hele universet gøre. Kun han, som kendte højden og dybden af Guds kærlighed,
kunne gøre den kendt. Jesus måtte komme og gøre Guds kærlighed kendt for verden, i modsætning til Satans bedrageriske magt, der stillede spørgsmålstegn til Guds karakter, hans godhed, om Gud er på vores side, stillede spørgsmålstegn ved vores egen identitet og vores relation til Gud. Jesus kom herned for at vise os, hvem Gud virkelig er. Og i den relation, prøv at gå til vers 11 i jeres bibler. Johannes evangeliet, kapitel 1 og vers 11, der står her. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Men alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn. De er ikke født af blod, ikke af køds vilje, ikke af mands vilje, men af Gud. Dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Er det også det, der står i den norske version? Han gav dem ret til at blive Guds børn. Se, når vi tager imod Jesus Kristus, vi tager imod hans navn, som der står her. Dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn, hans karakter. Dem, der tager imod, at Gud han virkelig er god, at Gud er på min side, griber i tro, hvem Gud virkelig er. De får en erfaring. Pludselig så blander Johannes den her erfaring ind og siger, de får en ny fødsel. De bliver født af Gud. Er det ikke lidt interessant? I det her med, at vi griber i tro, hvem Gud han virkelig er, så får vi altså en ny erfaring. Vi bliver født på ny. Hvis du er født af Gud, hvem er så din far? Det er Gud, ikke sandt? Hvis du er født af ham, så vil det sige, at du bliver hans barn. Han er din far. Du træder altså ind i en ny identitet. Der hvor Bibelen beskriver, at vi før var vredens børn, vi var kommet under Satans herredømme, pludselig så ser vi, at vi kan få en erfaring, hvor vi træder ind og bliver adopteret ind i Guds familie som et Guds barn. Halleluja! Jeg ved ikke, hvad I tænker om det, når man siger, at vi bliver adopteret ind i Guds familie. Adopteret ind som et Guds barn. Universets skaber. Du er hans barn. Og der står, at du kan få den erfaring nu. Du er født ikke af køds vilje, ikke af mands vilje, men af Gud. Det vil sige, det kødelige liv, som du levede før, pludselig så har du fået en ny identitet og er blevet født af Gud. Hvordan sker det? Gå med mig til kapitel 3. Se, jeg har holdt mig til de kapitler i lavetal, så jeg ikke skal sige de norske. Johannes evangeliet, kapitel 3. Johannes evangeliet, kapitel 3. I kender teksten med samtalen med Nikodemus. I vers 3, der står der, Jesus svarede ham, sandelig, sandelig siger jeg dig, den der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Vi må altså fødes på ny, for at kan se Guds rige. For at være en del af Guds rige, må vi fødes på ny. Men er det ikke præcis det, Johannes lige har fortalt os om? Dem, der tror på ham og hans navn, bliver født af Gud. Vi får en ny identitet. Vi bliver adopteret ind som et Guds barn. Og pludselig er vi deltagere, er vi borgere i Guds rige. Vi tilhører himlen. Vi er borgere i hans rige, for vi er Guds børn og adopteret ind som hans familie. På grund af Kristus. Men det er ved ånden, som Jesus kommer til at forklare nu. Prøv at se vers 5. Jesus svarede, sandelig, sandelig siger jeg dig, den der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Det der er født af kødet er kød, og det der er født af ånden er ånd. Jeg vil ikke sige, at jeg fuldt ud forstår vers 6 her. Men det jeg forstår er, at det ser ud som om det er meget opdelt. Der er noget, som er født af kødet, det er herover, og der er noget, som er født af ånden, det er herover. De to blandes ikke, de to ser ud til at være helt separeret. Og det ser ud som om, at vi ved tro kan gribe, at vi bliver et Guds barn, adopteret ind
og bliver født af Gud, født af ånden på ny. Vi får en ny identitet, hvor relation med Gud bliver genoprettet, med andre ord. Den relation, som gik tabt, bliver genoprettet. Vor identitet, som gik tabt ved faldet, bliver genoprettet i det, vi bliver et Guds barn. Vor identitet bliver, vi er borgere i Guds rige, vi er hans børn. Med andre ord, ved ånden genopretter Gud det, som gik tabt. Han genopretter det, som gik tabt i begyndelsen. Venner, for mig der er det helt fantastisk. Jeg bliver begejstret af dette. Du er et Guds barn. Du kan ved tro på Kristus tage imod, og Helligånden, som driver dig, er netop beviset på, at du er et Guds barn i dag. At du tilhører himlen i dag. Dit borgerskab er i himlen i dag. Og der følger noget med. Prøv at gå tilbage til kapitel 1 og vers 12. Hvis vi går tilbage i vores bibler til kapitel 1 og vers 12. Det var derfor, jeg spurgte, hvad der stod i den norske bibel. Der stod her i vores danske og norske bibel, men alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Det her ord, hvor der står, han gav dem ret til at blive Guds børn. Det er lidt dybere, end hvad jeg forstår på dansk med, han gav dem ret til. Når man siger, jeg giver dig ret til noget, så betyder det, at du har sådan ligesom mere formelt, at nu er du et Guds barn. Men det er som om, at i originalteksten ligger der noget dybere. Det ord, som Jesus bruger, eller det ord, som Johannes bruger her, er et ord, som også kan oversættes med, hvis du har en King James Bibel, så står der power. Han havde autoritet. Han giver dig magt, autoritet eller kraft til. Det er interessant. Det er faktisk det samme ord, som Johannes bruger her, som Jesus bruger i Matthæus kapitel 28 i missionsbefalingen, hvor Jesus siger, mig er givet al magt. Så Johannes siger her, dem der tager imod Jesus i tro her, giver han magt til, kraft til, autoritet til at leve som et Guds barn. Der er altså kraft bag. Helligåndens kraft bliver aktiveret i dit liv. Det er ikke blot, at du bliver flyttet over og adopteret som et Guds barn. Der er kraft bag til, at du kan leve som et Guds barn, som en borger i Guds rige, som repræsentant for hans rige her på jorden. Det er gode nyheder. Det er gode nyheder, at vi får kraft til at leve, ikke under djævelens herredømme, og være vredens børn. Nej, vi kan være født af ånden. Vi kan være borgere i Guds rige, og vi får kraft til at leve som en borger under Guds autoritet i hans rige. Jeg vil prøve at tage med til Romerbrevet, kapitel 8. Romerbrevet, kapitel 8. Der tales om netop den kraft. Romerbrevet, kapitel 8. Er du med mig så langt? Ja, pris Gud for det. Romerbrevet, kapitel 8. Her der tales der om åndens gerning i det, at vi er et Guds barn. Romerbrevet kapitel 8. Der står her i vers 13. Stadig det samme, ikke sandt? Vers 13. Ja. Hvis I lever i lydighed mod kødet, skal I dø, men hvis I lever ved åndens hjælp dræber legemets gerninger, skal I leve. Kan I se? Åndens kraft i vores liv vil dræbe det gamle. Der hvor vores identitet var i djævelens rige under synden, pludselig bliver det dræbt, og vi får nyt liv og kommer over i åndens rige. Vi bliver født af ånden. Ånden driver os til noget. Vi får en ny identitet. Vers 14. For alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. Venner, dette kan være en realitet for os i dag. Jeg kan godt lide det, som Christoffer han talte om i går, hvordan at ilden brænder. Og det er jo præcis det, som Romerne 8 siger her. Ilden må brænde noget væk. Det er synden, det er kødets gerninger, som bliver slået ihjel. De bliver dræbt her, i det vi drives af Guds ånd i dag. Vi kan være borgere i Guds rige i dag. Vi kan få en erfaring i dag, hvor at ved ånden forvandler Gud vores liv til at have de ting, vi før elskede.
Har du erfaret det i dit liv? Jeg har erfaret det med nogle ting i mit liv. Der er nogle ting i mit liv, som Gud han tog væk sådan her, og der er andre ting, som det er, at vi må ved helliggørelsens proces, hvor ånden arbejder i vores liv, at Gud han stille og roligt arbejder med os. Men pointen er, at det kan ske. Der er kraft til det. Bibelen fortæller mig, at der er kraft til det. Vers 15. I har jo ikke fået en ånd, som giver trællekår, så I skulle leve i frygt. Men I har fået den ånd, som giver barnekår, og i den råber vi, Abba, Fader. Kan I se, vi er flyttet ud af djævelens rige. Vi er ikke længere i trældom under satans rige. Vi er nu under Guds rige. Han er vor far. Vi har fået en ånd, som giver barnekår. Kår som børn, som Guds børn. Vers 16. Ånden selv vidner sammen med vores ånd om, at vi er Guds børn. Men når vi er børn, er vi også arvinger. Guds arvinger og Kristi medarvinger, så sandt som vi lider med ham, for os at herliggøres med ham. Hvilke fantastiske vers. Vi er et Guds barn i dag, når vi griber disse ting i tro, og vi bliver en arving, Guds arving og Kristi medarvinger. En medarving. Det vil sige, at vi arver Guds rige på lige fod med Jesus. Han er vor bror. Jesus er vor bror, og vi skal arve Guds rige. Man arver af sine forældre, ikke sandt? Man bliver gjort til arving af sine forældre. Vi må arve Guds rige. Jeg kan godt forstå, hvorfor Johannes siger sådan her. Se, hvor stor kærlighed faderen har vist os, at vi kaldes Guds børn, og er det. Tager du imod den i tro i dag? At du er et Guds barn ved tro. At du bliver adopteret ind i Guds rige. At du kan leve som en borger i Guds rige i dag. At det er Guds kærlighed, at vi kan blive et Guds barn. Efeserne, kapitel 1 siger sådan her, i ham blev også I, da I hørte sandhedens ord, evangeliet om jeres frelse. I ham blev også I, da I kom til tro, besejlet med forjættelsens helligånd, som er pantet på arven. Daniel nævnte det her i tirsdags, hvor han sagde, at vi har et pant. Vi har altså et synligt bevis. Vi har bevismateriale her på, at en dag, der skal vi arve noget. Vi har retten til noget. Ånden i dag, der virker i dit liv, er beviset på og pantet på, at du tilhører Guds rige. Når du er drevet af ånden, kan du være forsikret om, at himlen er dit hjem. Det er der, du hører til. Du er borger i Guds rige i dag. Jeg kommer til at tænke på historien om Job. Satan kommer hen foran det der himmelske råd. I kender historien. Og Satan han får spørgsmålet, hvor kommer du fra? Og han siger, jeg kommer fra den der planet. Du ved, den der planet, hvor de her mennesker, som du har skabt Gud, de har valgt mig. Du ved, det som jeg kalder mit domæne. Jeg er denne verdens fyrste. Dem, som lever under mit rige og mit riges principper. Hvad er det, Gud svarer til det? Han siger, har du lagt mærke til min tjener Job? Hvad er det, Gud vil sige med det? Med andre ord, Gud siger, det kan godt være, at du gør krav på den her planet, og at du kalder det dit rige. Men der er en mand her, som lever på den planet, som du kalder dit herredømme, men som lever i mit rige. Som lever efter mit riges principper blandt det andet. Som er den retfærdige blandt dit rige. Venner, det her er dyb konsekvens for vores liv. Du vandrer rundt på en jord som udlænding. Er I klar over det? Du vandrer rundt på en jord her som udlænding. Dit borgerskab er i himlen, men du vandrer rundt på en jord, hvor Satan gør krav på at være denne verdens fyrste, men du tilhører ikke længere hans rige. Du tilhører himlens rige. Du er en udlænding her. Du er altså med andre ord repræsentant og ambassadør for Guds rige her på jorden. Det er stort. Tænk på, du repræsenterer himlens rige her på jorden under Satans herredømme. Det synes jeg er stort.
Guds rige er altså repræsenteret i vores liv. I det vi bliver drevet af ånden, så har vi en erfaring, hvor Gud han gør os til repræsentanter for hans rige på en jord, hvor et Satan er denne verdens fyrste. Kan I se, vi har et valg. Hvilket rige vil vi tilhøre? Hvilket rige ønsker vi? Hvilken herre ønsker vi? Hvem er det, som skal være herren i vores liv? Og jeg vil tage jer med til Apostelgerningerne, kapitel 5. Hvis I bladrer jeres bibler her. Vi skal lidt til venstre i vores bibel. Apostelgerningerne, kapitel 5. Apostelgerningerne, kapitel 5. Og vi skal bare tage et enkelt vers i vers 32. Nu får jeg problemer. 32, er det sådan? Sådan. 32. Apostelgerningerne 5, 32. Der står her, og vi er vidner om dette, vi og Helligånden, som Gud har givet dem, der adlyder ham. Nogle gange kan vi have lidt udfordringer med det her vers. Vil det her vers sige, at Helligånden bliver kun givet dem, der har perfekt lydighed over for Gud? Eller hvad er det, det her vers betyder? Hvis vi dykker lidt ned i det oprindelige ord for adlyde. Den første del af ordet betyder at blive enig med eller venner med. Og den næste del af ordet betyder at regere eller bestemme over. Med andre ord, dem der modtager Helligånden, dem der modtager kraften, er altså dem, som ikke nødvendigvis lever et perfekt liv i lydighed, men dem, som underkaster sig Guds autoritet, dem, som bliver venner med Gud, dem, som ønsker at underordne sig hans autoritet, at han må bestemme i deres liv. Der kommer kraften. Kraften er ikke i os selv, at jeg ved mine egne bestræbelser skal være perfekt, og dernæst så siger Gud, så vil jeg give dig Helligåndens fortrøstning om frelse. Nej, Gud han siger, hvis det er, du ønsker at være ven med mig, hvis du ønsker at genoprette den forbindelse med mig, som gik tabt, hvis du ønsker at leve som en borger i mit rige, mens du er her på jorden, hvis du ønsker at underordne dig mig, så vil jeg give dig kraften til at leve et nyt liv. Jeg modtager kraft ved min villighed. Vores vilje spiller en rolle her, kære venner. Om vi ønsker at leve under Guds herredømme. Men nogle gange så tror jeg, at vi bliver forvirret. Nogle gange tror jeg, at vi bliver bedraget af satans løgn. Nogle gange så tror jeg, at vi vælger noget andet, fordi vi tror på løgnen om, at Gud ikke vil mig mit bedste. At Gud ikke er på min side, og derfor blev jeg nødt til at træffe mine egne valg, som jeg jo ved bedst er det bedste for mig. Vi skal se nu her, hvordan at Jesus forklarer, at det bedste liv er at leve i overensstemmelse med hans principper. Det er der er sand glæde. Jeg ønsker, at I skal gå herfra i dag med sand glæde i livet. Lad os gå til Johannes evangeliet, kapitel 15. Johannes evangeliet, kapitel 15. I kender det her billede, som Jesus giver. Et fantastisk billede, hvor Jesus siger, at jeg er det sande vintræ. Johannes evangeliet kapitel 15. Jeg er det sande vintræ, og min fader er vingårdsmanden. Og I kender de her vers fra vers 4, hvor Jesus siger, bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv. Vi kan ikke bære frugt af os selv, det har vi lige set. Men kun når den bliver på vintræet, sådan kan I det heller ikke, hvis I ikke bliver i mig. Kan grenen bære frugt? Ja, det kan den. Kan den af sig selv? Nej. Vi må hænge på vintræet. Vi er afhængige af den genetablerede forbindelse med Kristus. Forbindelsen med Kristus må genetableres. Vi må altså fødes over i Guds rige, have genetableret den nære forbindelse med Gud, som blev brudt i begyndelsen. Adopteres ind i Guds familie og suge kraften og styrken fra Jesus Kristus. Hvordan er det, Jesus bliver i os? Eller abides, som der står på engelsk.
Hvordan er det, Kristus bliver i os? Han bliver i os ved sin ånd. Ellen White siger, det er gennem ånden, at Kristus tager bolig i os, eller bliver i os. Gud, han genopretter altså forholdet så nært, så at han tager bolig i vores hjerter. Der hvor synden adskilte os fra ham, ved ånden genopretter Gud, at han tager bolig i os, han bliver i os. Er det ikke fantastisk? Så nært kommer Gud. Han tager bolig i dit hjerte. Han genopretter alt det tabte. Så når vi har en genoprettet kærlighedsrelation med Gud, hvad resulterer den i? Prøv at se vers 9. Som faderen har elsket mig, har jeg også elsket jer. Bliv i min kærlighed. Kan I se? Det er en kærlighedsrelation med Gud, der må genoprettes. Vi må erfare og se Guds kærlighed, og vi elsker ham, fordi han elsker os først. Vi er reetableret forbindelse med Gud. Han tager bolig i vores hjerter. Vi kan blive i hans kærlighed. Men så siger Jesus noget, som undrer mange. Vers 10. Hvis I holder mine bud, vil I blive i min kærlighed, ligesom jeg har holdt min faders bud og bliver i hans kærlighed. Hvad er det nu for noget? Kommer Guds lov ikke at forstyrre hele billedet her? Det her med, at vi skal være i en kærlighedsrelation sammen med Gud, det kan vi forstå, ikke sandt? Kærlighed og relation med ham, yes. Men hvorfor skal Jesus blande Guds lov ind i det hele? Er Guds lov ikke til for at lave restriktive rammer? Er Guds lov der ikke for at tage glæden væk fra mit liv? Er Guds lov der ikke for at begrænse mig? Nå se, hvis det er billedet, så har vi købt satans løgn, ikke sandt? For det var det, Satan påstod i begyndelsen. Guds lov og rammer og rige er for at begrænse dig. Du har noget bedre uden ham. Men nu viser Jesus os, at den sande genoprettelse af forholdet med ham, er også et liv i overensstemmelse med hans riges principper. Et liv efter Guds lov. Hvad er resultatet? Vers 11. Sådan har jeg talt til jer, for at min glæde kan være i jer, og jeres glæde blive fuldkommen. Er det ikke store ord? Fuldkommen glæde. Jeres glæde blev fuldkommen. Venner, vi ser her, hvordan Jesus modbeviser Satans løgn i begyndelsen. Satan, der hævder, Gud er ikke på din side. Du kan ikke stole på ham for at få det bedste liv. Du må beskytte dig selv. Du må finde din glæde uden for Gud. Og Jesus siger, nej, det handler om, du må få genoprettet den relation til mig. Jeg må tage bolig i dit hjerte, og et liv efter mit riges principper er det bedste liv i verden. Det er der, du opnår fuldkommen glæde. Ikke når du søger glæde uden for Guds rammer, men når du søger din glæde hos Gud i relation med ham efter hans lov. Det er der fuldkommen glæde er fundet. Der er så mange mennesker, som jeg har kontakt med i Danmark, i København. Unge mennesker, som søger at fylde deres liv med glæde. Og de prøver at finde glæden i deres liv ved ting i denne verden. Derfor forsøger man sig med alverdens underholdning, med alkohol, med parforhold. Ting, som måske kan give midlertidig tilfredsstillelse, men som ikke giver den sande glæde for Gud. Mennesker, som har brug for Kristus. Jeg gjorde det i mit liv i mange år, og det ledte mig bare til modløshed. Det er djævelens løgn, at du må finde din glæde i denne verden. Din glæde ligger i et genoprettet forhold med Gud, efter hans riges principper. At du er en borger i hans rige, en repræsentant for ham hernede. Salomo forsøgte det samme. I Prædikernes bog, kapitel 2, der siger Salomon, han ville prøve alt, hvad denne verden kunne tilbyde. Han siger, jeg tænkte, lad mig prøve at nyde glæden og lykken.
Men hans erfaring var, det er også tomhed. Og så begynder han at forklare om, at han prøvede at lave arkitekttegnede huse. Han plantede vingårde. Han prøvede med mad og drikke. Han havde underholdning. Han havde kvinders vellyst. Han havde alt, hvad denne verden kunne tilbyde. Alt af denne verdens underholdning prøvede Salomo. Han var en rig mand. Han havde adgang til alt, hvad denne verden kunne tilbyde. Han siger i vers 10, jeg sagde ikke nej til noget af det, mine øjne begærede. Jeg nægtede ikke mit hjerte nogen glæde. Han prøvede alt, hvad denne verden kunne tilbyde, af det, som den ondes rige kunne tilbyde, men han fandt, at alt sammen var tomhed og jagen efter vind. Jeg synes, det er et genialt udtryk, jagen efter vind. Har du prøvet at jage vind? Ja. I det, du sådan ligesom prøver at jage det, og du tænker, ja, nu fangede jeg det. Nu har jeg det. Endelig fandt jeg, hvad jeg søgte. Så åbner du op, og så er det tomt. Der var intet. Har du prøvet det i dit liv? Tro, at der er ting i dit liv. Tro, at du kan finde glæde og lykke i verdslige ting, verdslige lyster. Ting, hvor du tænker, jeg ved bedre end Gud. Jeg må søge min lykke uden for Guds rammer, uden for Guds principper, uden for Guds rige. Men du finder, at det skuffer dig. Det er tid til, at vi træder ind og får den nye fødselerfaring. Det er tid til, at vi træder ind og lever et liv drevet af ånden efter Guds riges principper, hvor det er Gud, der den styrende i dit liv. Hvilken konklusion kom Salomo til? I slutningen så siger han, det jeg må konkludere er, frygt Gud og hold hans bud. Det er der, det virkelige liv fandtes. Et liv, hvor vi har genetableret relationen med Gud og lever et liv efter hans bud. Venner, sådan er det virkelige liv. Jesus levede sådan et liv her på jorden. Jesus levede et liv her på jorden. Lad os gå til Hebræerbrevet kapitel 1. Hebræerbrevet kapitel 1. Vi var der i går, så vi skal genbesøge det bare kort. Hebræerbrevet kapitel 1. Christoffer, han nævnte det i går. I vers 8, Hebræerbrevet kapitel 1 og vers 8, der tales der om, hvordan at der tales om Guds rige og til synden i relation til, at Jesus kommer og opretter Guds rige, og vi kan være en del af Guds rige her på jorden. Og så står der, hvordan Jesus levede i vers 9. Du elskede ret og hadet uret. Derfor har Gud, din Gud, salvet dig med glædens olie frem for dine lige. Glædens olie. Olie, hvad er det et symbol på? Det er et symbol på Helligånden, ikke sandt? Og hvad er det for en olie? Det er glædens olie. Det er præcis, hvad Jesus lovede os. Fuldkommen glæde i vores liv, i overensstemmelse med Guds riges principper. Og det er det, som Jesus erfarede. Han havde uret, han havde lovløshed og elskede ret. Jesus levede et liv i komplet glæde. Er det sådan, du forestiller dig Jesus? Ja, nogle gange så tror jeg, at vi har sådan et dystert billede af Jesus. Han er den der meget alvorlige, måske lidt sådan vemodige person. Men Jesus levede et liv, hvor han var salvet med glædens olie. Det her ord for glæde betyder sådan en indre lykke, en overstrømmende lykke. Sådan var Jesus. Når du mødte Jesus, så mødte du ham med overstrømmende lykke i hans liv. Hvorfor? Fordi at han elskede ret og havde lovløshed. Han levede et liv efter Guds riges principper som udlænding her på jorden. Helligåndens gerning i dig kalder dig til det samme. Du kan blive en borger i Guds rige. Du kan blive et Guds barn, en Guds søn, en Guds datter, og leve dit liv her på jorden efter Guds riges principper, og det er det bedste liv. Tro ikke løgnen. Det bedste liv er efter Guds riges principper. Der var en pige, som kom i vores bibelstudiegruppe i København. Hun havde haft en barndom, jeg ikke kunne ønske for nogen. Hun kom på børnehjem i en tidlig alder, endte i en adoptiv familie. Og på grund af omstændighederne i hendes liv, blev hun afhængig af alkohol som teenager. Hun fik hjælp til at komme ud af hendes misbrug, men hendes misbrug af alkohol blev blot overført til, at hun blev afhængig af et andet stof i sit liv. Og det var der, jeg kom i kontakt med hende i studiegruppen.
Og hun begyndte at komme i vores studiegruppe der. Og hun erfarede, at vi altid taler om, hvad Jesus gør for os i vores liv. Hvordan Jesus er en daglig ven, hvordan vi vandrer med Jesus. Og en aften, der havde jeg et bibelstudie omkring, hvordan det bedste liv er at leve sammen med Jesus efter hans principper. Jeg havde et studie om glæde i Herren. Og hun kom til mig bagefter og sagde, Lasse, jeg ønsker at leve sådan et liv. Men hvordan kan jeg give mig selv til Jesus, når det er, at der er et andet stof, som styrer mit liv? Hvordan kan jeg leve med ham som herre, når der er noget, der styrer mig i mit liv? Og jeg sagde til hende, kære ven, du vender det på hovedet. Du kommer ikke først til Jesus, når dit liv er perfekt. Du kommer til Jesus, og han vil gøre noget i dit liv. Stol på, at Jesus Kristus har kraft til, at du kan leve som et Guds barn. Stol på i tro, at Gud vil dig det bedste, at hans vej er det bedste for dig i dit liv, og han vil give dig kraften til at leve som et Guds barn, og han vil sætte dig fri. Hun greb det i tro. Vi bad for hende. Vi var der for hende som gruppe og støttede hende, og ugen efter, der kunne hun bekræfte, at hun havde været clean en uge. Og til den dag i dag er hun sat fri. Halleluja, venner. Gud arbejder. Når vi griber i tro, at Guds vej er den bedste, så driver Guds ånd os og sætter os fri. Hun sad til et bibelstudie sammen med mig nogle uger efter. Og så sagde hun noget, der rørte mig dybt. Noget, der skar mig i hjertet. Hun sagde, før at jeg kom i denne bibelstudiegruppe og lærte Jesus at kende, der har jeg aldrig følt glæde i mit liv. Jeg har aldrig kunnet smile. Hun siger, mine venner nu kender mig ikke i skolen, for jeg kan smile i klassen, jeg kan grine med af sjove ting. Jeg har fundet glæde i Kristus. Halleluja. Og vi glæder os sammen. Pris Gud. Gud kan give sand glæde, når vi overgiver os til ham. Amen. Gud kan sætte fri, og det er glæden ved at være sammen med Kristus, at han sætter os i sand frihed. Det er en djævelens løgn, at vi bliver sat fast, at vi bliver begrænset, at vi lever et dårligere liv under Guds rammer. Nej, vi bliver sat fri, vi lever et liv i glæde. Hun erfarede det i sit liv. Men det rørte mig også dybt, for jeg tænkte, hvor mange mennesker lever i København uden glæde i deres liv. Hvor mange mennesker mangler at finde Jesus, som er årsagen til sand glæde i livet. Hvor mange mennesker i din hjemby mangler Jesus. Hør om ham og bliv sat fri, bliv en borger i hans rige, bliv en søn og en datter af Gud. Hvor mange mangler at erfare sand glæde i sit liv i din hjemby. Jeg havde et studie med hende nogle uger efter der, og hun havde lagt mærke til, at jeg gik i kirke om sabbaten. Den 7. dag, lørdag. Og hun spurgte mig, hvorfor går du i kirke om lørdagen? Jeg sagde, ved du hvad, jeg skal faktisk holde en tale i København om sabbaten nu på lørdag. Det havde jeg egentlig ikke tænkt, men fordi at hun spurgte, så ville jeg gøre det, ikke sandt? Har du lyst til at komme, så vil jeg holde en tale om sabbaten. Hun sagde, jeg vil gerne komme. Så jeg forberedte en tale om sabbaten kun for hende. Ikke sandt? Det er sådan, vi må gøre. Vi må række ud til de mennesker, der har behov. Og jeg bad for, at Gud måtte gøre indtryk på hende og drive hende der. Og hun kom, og hun var med til gudstjenesten. Og jeg begyndte at fortælle om sabbatens velsignelse, og hvordan Gud ønsker det bedste liv for os. Hvordan det bedste liv er sammen med Gud efter hans forordninger. Og på et tidspunkt kommer jeg jo også til det springende punkt for hende. Hvilken dag er så Guds 7. dags sabbat? Og jeg viser fra Bibelen nogle tekster omkring, at det er lørdag, og Sandy sidder ved siden af hende i kirken der. Og hun sidder og skriver noter på hendes telefon. Og pludselig så ser Sandy, at hun går ud af hendes noter på telefon og ind på ChatGPT. Kender I den? Den her AI-robot. Hun skal lige tjekke, om ham taleren op foran, om han nu er helt kuk, eller om den er god nok. Så hun skriver på ChatGPT, hvilken ugedag er den bibelske sabbat? Og pris Gud, ChatGPT kom med svaret, lørdag er den bibelske sabbat. Wow! Hun skrev så, hvorfor er det så, at de fleste kristne går i kirke om søndagen? ChatGPT svarer, det er også forvirrende, men den bibelske sabbat er altså lørdag.
Så hun havde fået det bekræftet, både fra Bibelen, fra taleren og fra ChatGPT. Gud leder og bruger selv disse ting, ikke sandt? Men venner, pointen er, på appellen til sidst, hvor jeg kaldte til at rejse sig op og tage imod velsignelsen i at følge Guds sabbat. Hvem tror I rejste sig op den dag? Det gjorde hun. Hvorfor? Hvorfor var hun villig til at leve et liv efter Guds principper? Efter hans lov? Fordi hun havde erfaret sand glæde i sit liv ved at underordne sig i Guds riges principper. Hun havde afvist satans løgn og taget imod at være en borger i Guds rige. Og derfor ville hun selvfølgelig leve et liv sammen med Gud. Jeg havde så meget mere, jeg gerne ville dele med jer. Jeg tror, Christopher havde samme problem i går. Men I skal også have en pause. Må jeg tage med til et vers mere? Ezekiels bog, kapitel 36. Ezekiels bog 36. Ezekiels bog 36, så har I lært den på dansk også. Ganske kort. Christopher var inde på den i går. Vers 25. Ezekiels bog 36, 25. Jeg vil stænke rent vand på jer, så I bliver rene. Jeg renser jer for al jeres urenhed og for alle jeres møgguder. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer et nyt hjerte. Du finder ikke en mere radikal og grundlæggende beskrivelse, end det at blive født på ny. Et komplet restart, komplet ny begyndelse. Eller at Gud fjerner hjertet og giver dig et nyt hjerte. Du har brug for noget fuldstændig nyt, en ny identitet hos Gud. Vers 27. Jeg giver jer min ånd i jeres indre, så I følger mine love og omhyggeligt holder mine bud. Drevet af ånden kan vi leve et liv som borgere i Guds rige her på jorden efter hans riges principper. Og det er det bedste liv. Vers 33. Vil Gud lykkes med det? Dette siger Herren, når jeg har renset jer for alle jeres synder, befolker jeg byerne, og ruinerne skal genopbygges. Vil Gud lykkes? Ja, det vil lykkes. Hvad er resultatet? Vers 36. Så skal de andre folk rundt om jer forstå, at jeg er Herren. Jeg har genopbygget det, der var styrtet i grus, og tilplantet det øde land. Jeg er Herren, jeg har talt, jeg vil gøre det. Hvem vil gøre det? Gud vil gøre det. Gud har et værk at gøre, og han vil lykkes med det. Og hvad er det, han ønsker af os? Når han har gjort denne gerning i sit folk, så skal hans folk være et vidnesbyrd for alle de andre, så de andre folk skal forstå, her er en levende Gud, der genopbygger. Her er en levende Gud, som restaurerer forbindelsen. Her er en levende Gud, som ønsker at give os kraft til at være et Guds barn og leve efter hans principper. Paulus siger, når I nu har fået et nyt liv, I må læse 2. Korinther 5 derhjemme, at når I nu har fået et nyt liv, så er I ambassadører for Guds rige. I er en ambassadør for Guds rige. Mens I bor her på jorden som udlændinge, at du er en ambassadør for Guds rige. Du er kaldet til at leve her på jorden efter Guds riges principper. Vi vil høre en sang sammen, og så vil jeg slutte med en bøn. My
ways I heed not, nor men's empty praise. Now my inheritance, now and always, now and only, first in my heart, High King of heaven, thy treasure thou art. High King of heaven, my victory won, May I reach heaven's joys, our bright hand song. Heart of heaven, whatever befall, still be my vision. For the Lord be afar. my vision, Lord. Vi har et løfte, hvor Gud fortæller os, at dem, som i alt har Gud som den første, den sidste og den største, er de mest lykkelige mennesker i verden. Er Gud det største og det første i dit liv? Ønsker du i dag at sige, Gud, jeg ønsker, at det er dig, der dirigerer mit liv. Jeg ønsker at leve et liv efter dit riges principper. Må du være min vision. Vil du være den største i mit liv? Måske du tidligere i dit liv har sagt, jeg vil gerne Kristus, men jeg ved alligevel bedst sådan her eller her. Du ved, hvad det er i dit liv. Men måske er tiden i dag til, at du siger, jeg ønsker, at Kristus skal være det største og første og alt i mit liv. At drevet af ånden ved hans kraft, at jeg må leve som et Guds barn her. Og erfare den sande glæde, Gud har for os. Hvis det er dit ønske, så inviterer jeg til, at vi kan stå op sammen og bede. Bed om, at Gud må velsigne os i den beslutning. Kære far i himlen, jeg takker dig, fordi at du ikke har indrettet det sådan, at du ønsker at lægge tunge byrder på os, eller give restriktioner for vores glæde, men du ønsker at give os fuldkommen glæde. Et liv, hvor vi er dine børn, og du er vor far, universets konge, og vi kan kalde dig vor far. Hvor er det stort. Kære far, tak fordi at du genopretter relationen med os. Og at ved Helligåndens kraft giver du os kraft til at leve som et dit barn i denne verden. Må vi være dine ambassadører, må andre mennesker komme til at se, at der er en levende Gud blandt hans folk. At andre mennesker må lære dig at kende for den, som du er. Kære far, hvad end det må være i vores liv, som hindrer os i at være helt sammen med dig. Der, hvor vi nogle gange tror løgnen. Hjælp os, kære far. Giv du os kraft og styrke til at gribe Jesu hånd og komme tilbage til dig. Tak, fordi du er en nådig Gud. Og vi beder om, at du må give os kraft og styrke til at gå herfra. Og være dine repræsentanter og ambassadører i dit rige. Vi beder i Jesu navn. Amen.